Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Inden jeg starter, så vil jeg gerne lige undskylde for min udtale af ordene. Det går ikke så godt, når man er forkølet og har lidt ondt i halsen osv. Men jeg håber, det går alligevel. Jeg skal filme et haul til jer, og jeg har været ude at shoppe lidt her i starten af januar. Både i magasin, hvor jeg købte lidt MAC, og så har jeg været normal, og så har jeg bestilt noget fra Elfs hjemmeside. Og jeg synes bare, vi skal komme i gang, fordi jeg har en masse ting, jeg gerne vil vise jer. Inde i MAC, der købte jeg en foundation og en concealer. Den foundation, jeg købte, den hedder Studio Fix Fluid Foundation, og den købte jeg i NW15, fordi at jeg er meget lys her i vinter. Og jeg vil rigtig gerne prøve den her, fordi jeg har hørt, at den skulle have en ret god dækkeevne, og at den skulle være lidt mere matterende end nogle af de andre. Og jeg har olieret hud, så jeg vil gerne have noget, der matterer en lille smule mere. Og fordi den her, den kommer med sådan et låg her, og der ikke er nogen pumpe indeni, som I kan se, så skal man købe en pumpe ved siden af. Og den koster 40 kroner, og det tænker jeg, det er egentlig fair nok. Men det er måske lidt snyd, at de ikke putter en pumpe på den her, vil jeg synes. Men selve foundationen koster 225, og det er egentlig fint nok for en foundation for MAC. Og jeg havde faktisk forventet, at jeg skulle af med mere. Den anden ting, jeg købte, det var en Prolongwear Concealer, og det er i farven NW15, fordi at den, jeg har nu, i nummer 20, den er selvfølgelig for mørk til mig, og så skal den passe sammen med min foundation, og det gør den her, og jeg har brugt den et par gange, fordi jeg kan ikke rigtig leve uden nogen concealer. Så har jeg brugt den, og den gør, hvad den skal. Og den står til 150. Normalt der har jeg købt de mest spændende ting, men jeg har købt nogle nødvendigheder, som jeg gerne vil dele med jer nu, hvor jeg alligevel skulle lave et haul. Jeg har købt nogle vatpinde, 600 styk for 14 kroner, og hvis man skulle købe den lille, hvor det er 100 vatpinde, og så koster den omkring de 7 kroner, så det er en rigtig god deal at købe 600 for 14 kroner i stedet for. Den anden, jeg købte, det er vatrondaller, og det kan man heller ikke leve uden. Og der er 120 den her, så det tænker jeg, det var ret godt. Det var en ret god ting, når det kun var til 10 kroner deromkring. Den tredje ting, jeg købte derinde, det var nogle vådservietter, og dem her, det hedder Purex Daily Control for alle skintyper, og dem har jeg hørt skulle være lige så gode som alle andre. Og jeg er egentlig løbet lidt tør for mine renseservietter, fordi at den sidste pakke af alle de 10.000 jeg købte der i oktober, der var den sidste udtørret, fordi det var gået hul på den, så jeg havde brug for nogle nye. Den sidste ting, jeg har købt inde fra Normal, det er en øjenskyggebørste, og det er nummer 04. Og den ser sådan her ud, at det er et træskaft, og så er den rigtig blød og lidt stiv hernede ved kanten, men det gør ikke noget. Så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her. Den virker i hvert fald god i forhold til, at den kun har kostet 12 kroner, så jeg glæder mig meget til at prøve den af og se, hvordan den virker. Det sidste, jeg skal vise jer, det er den ordre, jeg lavede inde på Elfs hjemmeside, og jeg har lavet en kæmpe ordre, skal det lige sige. Så jeg skal lige have gjort plads her ved siden af mig. Jeg har købt 4 børster derinde, og det virker måske lidt meget, men det er nogle børster, jeg har kigget rigtig længe på og hørt meget godt om, som jeg vil rigtig gerne prøve. Den første, det er deres Stipple Brush, og den ligner lidt den, jeg købte for i Flormar nede i Athen. Jeg tænker, jeg vil gerne bruge en til creme blush, og så vil jeg faktisk også gerne bruge en til bronzer, og så vil jeg i princippet også gerne bruge en til min mineral foundation. Så nu må vi lige se, hvad jeg bruger den til. Men den ser sådan her ud, uden den her lille plastikdut. Den er rigtig dejligt blød, og den er som jeg forventede. Den anden børste, jeg har købt, det er en Eyeshadow Sea Brush, og det er bare en lidt flad, fluffy blending brush, så der er ikke rigtig noget spændende der, fordi jeg er lidt på udkig efter nogle nye øjenskyggebørster, eller nogle flere, fordi jeg vil gerne have nogle rene og sådan lidt, så jeg kan vælge lidt imellem dem. Og den er rigtig god. Jeg har faktisk prøvet den en enkelt gang eller 2, og den fungerer som den skal. Den er rigtig god til at blende med og til at påføre. Jeg bruger den mest til at påføre med. Den næste, det er en Small Tape Brush, og den glæder mig rigtig meget til at prøve, fordi jeg har hørt, at den skulle være lidt mere fluffy. Lidt mere flad børste, men meget fluffy og lidt spids i det. Så den glæder mig rigtig meget til at prøve. Den vil jeg nok bruge sammen med den her concealerbørste til at sætte min concealer med noget pudder. Ellers så kunne jeg nok godt finde på at bruge den til highlighter eller sådan et eller andet. Den sidste, det er Flawless Concealer Brush, og den ser sådan her ud.
Den er lidt flad og fluffy og stor. Den kunne nok bruges til at både til at sætte concealer, men også til at blande fuldstændig sin øjenskygge ud med. Så den glæder mig rigtig meget til at prøve. Nu er vi bare sådan af vejen, og der er stadigvæk en hel masse hernede, jeg skal bruge. Noget af det er backup, og noget af det er faktisk bare noget, jeg gerne vil prøve. e.l.f. Liquid Eyeliner. Jeg kan ikke leve uden. Jeg har lige smidt den anden i min Empties. Jeg har brugt en op, og jeg elsker den her flydende eyeliner. Det er en børstehoved. Meget smal børstehoved, og når man lige så snart man har lært at bruge den, så elsker du den, og det er bare en rigtig, rigtig god pigmenteret eyeliner. Jeg elsker den virkelig. Så har jeg købt 2 øjenprimer, eller øjenlågsprimer, eyelid primer, og det er bare den helt billige version. Jeg kan virkelig godt lide den. Den er til at køre nu, så det er egentlig et backup, og det er i farven Sheer. Og så har jeg købt den her øjenprimer også, som hedder Pearl. Den har jeg haft før, og dengang kunne jeg ikke lide den, men jeg vil lige prøve at se igen, om jeg godt kan lide den alligevel. Det næste, det er noget, jeg ikke har prøvet før, og det er deres Maximum Coverage Concealer oliefri. Og jeg har den i farven Porcelain. Den lyseste farve i hvert fald. Og jeg har hørt lidt blandet mening om den her. Nogen kan godt lide den, og nogen kan ikke lide den. Hej Sol. Wow, hej. Jeg får lige simpelthen ikke lige kan undgå den der sol. Den der virkelig træls at have i øjnene hele tiden. Nå, hvor kommer jeg fra? e.l.f.'s Maximum Coverage Concealer oliefri i farven Porcelain. Den lyseste farve. Jeg kan ikke finde ud af at sige ordet. Undskyld, og jeg er snottet, så det er også derfor. Men jeg har hørt lidt blandet mening om den her. Nogen kan godt lide, når nogen synes, den var bare sådan en standard concealer. Men jeg vil rigtig gerne prøve den, fordi at jeg er meget inde i det der concealer-verden på mine mørke rande under øjnene. Jeg har købt et nyt e.l.f. Eyebrow Kit, og jeg har købt den i farven Light den her gang. Og det er måske lidt mærkeligt nu, hvor jeg har helt mørkt hår. Og så har jeg tænkt, at jeg vil prøve den i Light, og så se, hvordan den fungerer i forhold til min øjenbryn. Fordi jeg har godt tænkt mig nogle gange, at de ikke bare er så mørke, som de bliver, når jeg bruger både voksen og puderen oven på hinanden. Så jeg har godt tænkt mig at prøve at se, hvordan den her ser ud. Det her det var faktisk lidt et sats, at jeg prøvede at købe, og det er noget, jeg kiggede på i lang tid, men jeg ikke rigtig vidste, om jeg skulle prøve. Og det er deres High Definition Powder. Og mange synes, at den er god, nogen siger, at man ikke skal bruge for meget osv. Det er noget, jeg selvfølgelig skal eksperimentere med, hvad der fungerer for mig. Der er også rigtig mange, der klager over, at den, alt produktet kommer bare ud over det hele, og den bliver så støvet og så videre, det der puder. Men jeg har også hørt, at hvis man bare lader den der svamp blive i, så bliver det ikke så pudret. Jeg har hørt, at hvis man bare lader den der applicator blive nede i, selvom man ikke bruger den, så støver den ikke så meget, som nogen siger, den gør. Så det tænker jeg vil prøve, og så se om det ikke virker. Men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her, fordi at jeg har hørt mange gode ting om den. Og så tænker jeg, så vil jeg gerne prøve at se, om den kan finde ud af at sætte min concealer ordentligt, fordi jeg kan ikke rigtig få nogle af mine andre puder til at gøre det ordentligt endnu. Så har jeg også købt en Daily Brush Cleaner, og den har jeg tænkt meget på at købe, fordi at det er ikke fordi man orker at rense sin børster hver dag hele tiden med sæbe og vand osv. Jeg har dog fundet ud af, at hvis man renser med husholdningsmiddel, som er ligesom alkohol, så er det faktisk ligesom sådan en spot cleaning. Men ikke altid jeg orker det, og så tænker jeg, så vil jeg prøve den her, og så se hvordan den fungerer. Den tænkte jeg også godt nok, den var godt nok lille, så den har jeg også forventet, at den var større, men det er hvad der sker, når den kommer over nettet. Men der er i hvert fald 60 ml i den her lille størrelse. Og så vidt jeg husker, så koster den ikke særlig meget, så det er ikke verdens undergang. Så jeg har købt en læbestift fra deres minerallinje, og den er i farven Fairy Fuchsia. Og jeg kan ikke engang huske farve, hvordan den ser ud. Nej. Det er en rigtig, rigtig fin indpakning, sådan sort indpakning er meget firkantet. Det er en rigtig, rigtig fin indpakning. Nå ja, jeg har købt sådan en helt mørkerød mauve farve. Rigtig, rigtig fin. Prøv lige at swatche den. Ej, den er rigtig flot. Den er faktisk rigtig, rigtig fin. Sådan en koral mørkerød farve. Den er rigtig, rigtig flot.
Og den er mega blød. Den er sådan rigtig, rigtig cremet. Og deres indpakning, den er bare spot on. Den er virkelig, virkelig flot. Ej, det er en rigtig, rigtig flot farve, synes jeg. Så håber jeg bare, den passer til mine læber. Det er sådan noget helt andet. Så har jeg købt en moisturizing lipstick fra deres Studio-linje. Og den er i farven Wink Pink. Og den ser sådan her ud i indpakningen. Meget stor indpakning til læbestift. Men nu prøver vi at se, hvordan den går her. Så har jeg endelig fået den ud af dens indpakning. Og den ser sådan ud helt sort. Så kan man se farven hernede i bunden. Og ja, den hed bare Wink Pink. Og der skulle være en rigtig fin mauve color. Ej, hvor er jeg bare syg. Det går ikke der. Puha. Farven den ser sådan her ud. Og den er rigtig, rigtig fin. Mørk, lyserød farve. Godt nok lidt skrøbelig. Sådan der. Rigtig fin, mørke lyserød, pink farve. Og den er rigtig, rigtig flot. En sidste ting. Og så må jeg hellere holde. Fordi det her, det går simpelthen ikke, at jeg hoster og snøfter så meget. Den sidste ting, jeg har købt inden for Elf, og den her, den glæder jeg mig så meget til at åbne. Det er en palette, og har noget. Den hedder bare Pushing Eyeshadow, og det er sådan nogle brune, gyldne farver, og det er de farver, jeg elsker allermest. Indpakningen, den ser sådan her ud, og den er bare rigtig, rigtig flot. Og den har en farve. Naked hedder den. Så skal vi lige... hvor er det flot. Den er sindssygt flot. Jeg tager lige børsten ud her. Det kan vi bruge for noget alligevel. Og se her. Er den ikke flot? Den er virkelig, virkelig flot. Den har nogle rigtig, rigtig flot gyldne, brune farver her. Ej, hvor er den flot. Skal vi lige prøve at swatche nogle af dem? Vi tager den guld her. Det er cremet. Wow. Prøv at se her. De er virkelig, virkelig flotte. Kan du fornemme det? Nej, hvor er den flot. Her. Den er virkelig, virkelig flot. Jeg tager lige den næste ring. Ej, hvor er de flotte. Prøv at se her. Ej, hvor er den bare flot. Wow. Vi tager den mørkere. Hvor er den flot. Skal vi ikke tage dem alle sammen nu, hvor vi er i gang? Altså. Ej, hvor er de flotte. Prøv at se. Ej, hvor er de flotte. Og de er mega pigmenterede faktisk. Og så er de rigtig gode til at blende ud, ser det så. Så en fin hvid farve her. Ej, hvor er de flotte. Ej, den glæder mig mega meget til at prøve at lege med. Den er virkelig, virkelig flot. Og så er det en fin størrelse af en palette. Jeg troede faktisk, den var lidt større, så det er rigtig, rigtig dejligt, at den ikke er større. Den bliver hurtigt beskidt af de høje skyer. Nå. Den glæder mig helt meget til at prøve. Den er virkelig flot, og den virkelig smukke farver. Og det er meget shimmerfarver, der er ikke nogen matte i. Jeg tror bare, jeg vil runde min video af her, inden jeg bliver alt for ynkelig med alt det her snørteri og så videre. Jeg tror bare, jeg skal under dynen og ligge og se en god film. Jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg håber, at I havde det lige så godt som mig med at åbne alle de her ting, fordi det er virkelig lang tid siden, jeg har bestilt den her ordre, og jeg glæder mig helt vildt meget til at lege med mine nye produkter. Jeg er så glad. Det kan gøre enhver sygedag endnu bedre. Jeg håber, du kunne lide den her video, og hvis du kunne lide den, så må du rigtig gerne give det et like. Det betyder rigtig meget for mig. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!